Velkommen til Kunst på Øen på Øens TV. Vi er stadigvæk i Østermarie her på hovedstrøget Godthåbsvej, hvor to spændende unge kunstnere har deres atelier. Og det er Gaia Amirantis Trampedak, som vi også snakkede med i sidste uge, og så er det Martin Greve, som vi skal snakke med i dag. Men vi bliver ikke helt færdige med at se på Gaias billeder, så det skal vi lige have set på nogle af hendes store, fantastiske malerier. Så Gaia er klar herovre. Hej igen, Gaia. Hej. Nå. vi nåede hertil. Ja. Og vi har kigget på nogle af dine siamesiske tvillinger, dine babyer. Men her der er vi over i de voksne kroppe. Ja, de er lidt mere voksne og lidt mere abstrakte, hvor at babyerne er meget sådan ægte og sådan her verden. Og det bliver rigtig uhyggeligt på en måde, hvor dem her, de er stadig uhyggelige, men det er sådan lidt mere abstrakt. Så ja, det er lidt nemmere at sluge for nogle mennesker, at de er, når de er sådan lige det mere abstrakte. Men de er jo stadigvæk voldsomme. Ja, det er det. Vi snakkede om i sidste udgave af Kunst på Øen, at den her modsætning med, at du er så ung en kunstner, og når man sådan lige møder dig, en smilende ung pige, og så ser man dine billeder, og så hvad sker der der? Ikke? Altså, de er jo også stadigvæk temmelig groteske, ikke? Altså, jo. Man kan, hvad er hvad og hvad? Altså, der stikker en hånd ud midt i benet, og han ser ikke sådan helt begejstret ud, ikke? Nej, man må sige det mildt. Han har ikke nogen øjne, og jeg sådan blev ved med at tegne nogle øjne på, men det fungerede ikke for mig, fordi det gik lige pludselig op for mig, at det var vigtigt, at sådan, altså, den her kigger væk, du får ikke noget ansigt, den her kigger igen sådan lidt abstrakt væk, der er ikke noget ansigt. Det her med, at det er kroppen, det handler om, det synes jeg er fedt. Altså, det her med, at tegne så meget croquis, det er kroppen som objekt, bliver sådan utrolig spændende for mig. Altså, den her formen og de små ting, altså en lille øre og en lille nippel og fingrene og sådan nogle ting, det synes jeg er spændende at male og få de proportioner rigtige, men så skære noget andet ud. Men altså, er der også noget nydelse, noget hengivelse, ja, imellem to voksne kroppe, der... Jeg kalder dem symbiose. Så, ja. Altså den her sammensmeltning af noget... Altså igen, de er sådan lidt hermafrodit-agtige. De er både kvinder og mænd, og det er sådan kroppe i et væld. Og der er også noget rytme og noget musik i det, ikke? Har du startet med at lave dem som? Ja, det er faktisk... Jeg havde en skitse til den her, og den er lige blevet solgt i går. Men dem her, det er nogle sådan lidt skitseagtige ting, jeg sådan har lavet til de større. Jeg tror, jeg tager den her op. Ja. Som jeg har lavet med sådan nogle farveblyanter, som man tegner med som barn. Dem her, der har sådan en masse små farver i, og så når man drejer dem, så kan man ikke rigtig styre, hvilke farver, der kommer på papiret. Det synes jeg var fantastisk. Jeg genopdagede dem lige, og var sådan, jeg skal lave noget med dem her. Jeg skal også til den her et godt eksempel, fordi det bare behold den der. Så, der skifter den mellem blå og grøn og ja, blå og orange. Den er ret vild. Så, ja. Der er lidt svært at se, hvad der er været på. Men, Så vi snakkede sidste gang om, at du jo har taget sådan en visuel HF, som det hedder, nede i Viborg, hvor du ja. Virkelig har fået lært anatomi og tegnet en hel masse. Og, så nogle af de croquis-ting, der hænger her, som man har kunne opleve i Kulturugen, det, nogle af dem er tilbage fra, mens du var i Viborg, ja. Og nogle har du lavet her, hvor du flyttede tilbage. Nej, jeg tror faktisk, at det meste er noget derfra. Det var sådan, vi havde lange forløb, hvor vi havde croquis, men vi havde også sådan hver mandag og torsdag aften, så kunne man komme ind gratis, og så var der sådan 1,5 time, tror jeg, hvor der var en model, der stod, og så var det bare undervisning for alle, der var tilknyttet skolen. Okay, men så nu her på Bornholm, der er det så maleriet akryl? Ja. Så altså nej, dem her, det er olie og også. Og olie først og fremmest, ja. Du maler, ikke? Men det her, det er, nu sidste gang, der så vi nogle af dine store værker, hvor du også har haft nogen med på den censurerede forårsudstilling. Og det var akryl på lærredet, men her, der er vi over i... Ja, det er olie på MDF-plader, nogle træplader. Ja, ja. Og jeg synes, det er fantastisk. Det genopdagede jeg også lidt, fordi jeg havde lavet de her tilbage i Viborg, de to babyer på træplader.
Og så var jeg sådan, det er altså virkelig et fedt medie, altså de her træplader, fordi de er glatte, og der kommer ikke den her nubbede overflade, som der kommer fra lærredet. Hvilket selvfølgelig også kan noget, men jeg kan mærke, at det irriterede mig. Og hvis der er noget, der er sådan, så hellere gøre noget ved det. Så her, der har du så selv måtte lave overfladen, kan man sige. Ja. Altså, fordi du har jo stadigvæk struktur i den sorte baggrund. Ja, den er lavet sådan en lille pensel, der sådan er gnattet rundt. Så den har den her lidt sjove, flimrende struktur på det sorte. Men der er også nogle andre her, som også er... Ja, de er i hvert fald meget krøllede. Ja. Igen på de her MDF-træplader. Og så har jeg simpelthen knækket dem sådan helt over, så er de blevet sådan lidt sjove. Men der har de så ansigterne med til, altså, til forskel fra dem her. Men, og det med blyant? Ja, det med både altså, bare blyant og så lidt farveblyant i de røde nuancer og sådan noget. I nipples og albuer og ørerne og sådan nogle ting. Og stadigvæk altså, det androgyne, vi kan ikke rigtig, der er sådan ja. lidt kvindeligt og lidt mandligt. Hvordan kort har det været at vende tilbage til Bornholm? Altså det har været dejligt. Der er sådan, det er selvfølgelig lidt ærgerligt at forlade alle de dejlige venner, vi havde i Viborg og sådan noget. Men jeg har også haft brug for at have roen omkring mig til at skabe, fordi hvis der konstant er en fest eller et eller andet fedt, jeg lige skal være med til, så får jeg ikke lavet noget. Og det kunne jeg bare mærke, at jeg havde brug for at komme tilbage og se, hvad jeg kunne bruge det til, jeg havde lært. Og så kom Martin og flyttede ind sammen med mig og sådan noget. Så det var dejligt, at vi kan snakke om tingene sammen og sådan, hjælpe hinanden igennem en masse ting. Men du har jo også arbejdet med noget konservator noget. Ja. Og det har udmøntet sig i en skulptur her. Ja. To får. Det var faktisk også en, jeg lavede, mens jeg gik i Viborg. Ja. Til mit afgangsprojekt i Viborg, hvor vi havde en hel måned til at lave noget, et valgfrit. Vi skulle selv sætte rammerne for, hvad vi ville lave, og så skulle vi gøre det. Og så tænkte jeg, at jeg ville prøve at lave nogle forskellige konserverede dyr, og så have sådan ligesom et kunstnerisk element indover, sådan, så det ikke kun var det traditionelle. Men jeg ville godt bruge nogle elementer fra det traditionelle konservering, så det var lige op til jul, når vi skulle have slagtet får hjemme alligevel og sådan noget, og så tog jeg med hjem og gjorde dem klar, og så skulle de garves, og så blev de sendt til Viborg. Det var noget værre snask. Og så gjorde jeg dem færdige der og rensede skindene og satte dem sammen. Og så havde jeg lavet det indeni af sådan noget skum, sådan noget byggeskum. Nålene, det er sådan en del af den traditionelle konservering, hvor at når du er færdig med at sætte huden på modellen, så putter du nåle i sådan omkring øjne og huller og næse og ørerne og sådan nogle ting, for at holde på skindet, så det ikke trækker sig tilbage, når det tørrer. Men jeg synes, det var sjovt at have det med som en del af det visuelle indtryk, altså at lade dem blive siddende. Og det samme med snorene, som er noget, man pakker rundt om for eksempel fugle for at holde på fjerne. Så. Og så har den her får jo så på den måde også altså noget af det, der går igen i dine malerier, at det er nogle rare, søde og bløde får, men der er også lidt grotesk over, om dels ja. Har de her nåle, og så har du har givet dem nogle, sådan nogle krystaller til øjne, og, ja. Og de mangler også benene og sådan lidt, ikke? Men og så er det samtidig formen, der skaber skulpturen. Altså for det første, så kan et får jo ikke rigtig gøre sådan her, og hvis det kunne, så tror jeg ikke, at det ville have det så rart. Så den her krængethed, det er sådan igen noget, der inspirerer mig, det her med krængeanatomi, hvor ja. Det ikke kan krænges. Men også sådan en vis kærlig omfavnelse, ikke? Jo, ja. Og så det med øjnene, det er, sådan, det er også et valg, jeg tog, fordi det var et dogme for mig, at det ikke kom til at virke som om, at de er levende, og jeg har prøvet at få dem til at se levende ud. Det her med at gøre beskueren opmærksom på, at du ser på noget, der er dødt. Den står ikke på sådan en lille tot græs med en orm i munden, hvis det var en fugl eller sådan noget, hvis du står og mener sådan. Ja. Og igen, hvis jeg lavede huller i og sådan nogle ting, så var det en del af mit dogme ikke at skjule dem og sy dem sammen og lappe dem og sådan noget, for at kunne vise, hvad der var på indersiden også. Okay. Gaia, vi skal jo nå at snakke med Martin også. Ja. Så skulle vi ikke se at finde ham i krogene her? Jo. Han er, kommer der.
Fordi det er Martin, der står for en helt anden stilbillede her, ikke? Ja. Alle dem med fotografier. Så jeg synes, vi kan se og kigge på dine billeder, Martin. Ja, lad os gøre det. Martin, det er dig, der står for de her spændende værker, og du har sådan en fascination af bogstavet eller noget, der ligner. Vil du fortælle os om det? Jamen altså, jeg har jo arbejdet med bogstaver i rigtig, rigtig mange år. Startet ud med at male rigtig meget graffiti og var meget inspireret af det i rigtig, rigtig lang tid, og er det selvfølgelig stadig. Men var det sådan noget graffiti op på murene? Og, ja. Og jeg har malet flere ungdomsklubber rundt omkring og tjent lidt ekstra på det. Okay. Og, ja, det har været rigtig, rigtig spændende at kunne arbejde i så stort et format og få lov til at lave noget i så stor skala. Så. Har du lagt det på hylden nu her? Jeg vil ikke sige, at jeg har lagt det på hylden, men det er ikke noget, jeg gør i så meget, som jeg har gjort. Men, der er måske ikke så mange muligheder her på Bornholm, men hvis du nu fik en opgave over, så... Ja, så vil jeg med glæde tage imod den, for det er et fedt materiale at arbejde i. Ja. Men så laver du værker, som består af... af bogstaver, er det bogstaver, eller er det nogen... Det er kalligrafi. Ja, det er forskellige bogstaver sat sammen. Nærmest, jeg bruger det som en form for mønstre. Og det afspejler meget min tankegang på en eller anden måde. Fordi at jeg har ikke noget konkret at fortælle med det. Og hvis jeg nu havde det, så havde der måske stået et eller andet digt frem for, at det havde været tilfældigt sammensatte bogstaver. Ja, for der er altså. Der er ikke nogen sætninger eller ord skjult i det. Det er bogstaverne, kalligrafien som mønster i sig selv. Ja, det er bogstaverne, jeg er fascineret af, kan man sige. Ikke budskabet. Men altså, jeg kan jo også kende, der har vi et P og et S. Men laver du også selv nogen at putte ind i? Altså, eller er det her alt sammen kendte bogstaver? Ja, som udgangspunkt er det kendte bogstaver. Jeg har startet med at indøve nogle kalligrafiske alfabeter, og så har det ligesom udviklet sig derfra, og jeg har gjort det til mit eget, og taget noget af det, jeg har fra graffiti-kulturen med over i min kalligrafi, så det ligesom får lov til at påvirke hinanden, og det er sjovt at se, hvad de to ting kan sammen. Hvad med dem hernede? Er det stadigvæk kalligrafibogstaver? Det er stadigvæk kalligrafi. Der har jeg bare givet mig selv lov til at skære mere ud og bruge flere af de koncepter, jeg har fra graffitien. Kan du fortælle os, hvordan du laver dem? Ja. Jamen altså, jeg laver det egentlig bare med en pensel. Døber den i blæk, og så laver jeg stregerne. Så man skal være meget, meget kontrolleret med sine bevægelser, når man gør det. At du må have en helt utrolig steady hånd, ja. Altså, fordi det er jo, de sidder jo så præcis, de der penselstrøg. Tegner du først op med blyant? Nej, det gør jeg ikke. Det kommer simpelthen det, sådan efterhånden? Ja, ja det gør det nemlig. Det er jo det, der er sjovt ved kalligrafi, er, at det er bygget op over nogle retningslinjer, har et regelsæt, så når man først kan de her former og de her måder at arbejde på, så er det jo nemt at reproducere og gøre det mange gange. Og det er jo også det, kalligrafi i bund og grund er lavet til. Det er jo lavet til at masseproducere tekster, så man kan videregive store mængder informationer. Hvis vi skal jo se på dine malerier også, men kan du lige fortælle om rammen på billederne her? Jamen, jeg synes, det sjove ved rammen er, at det, jeg har tænkt med det, har været, at det minder lidt om gamle skriftruller, som man ligesom kan rulle ud, og de blev også typisk lavet med kalligrafi på, så der er et klart samspil der. Laver du selv rammen også? Ja, dem har jeg selv lavet, dem her. Ja. Det er sjovt, fordi vi har jo snakket med en kunstner, der hedder Annette Sunde, som hun laver sådan nogle afrikanske
motiver, ja. Og har været meget i nordafrikanske lande. Hun har faktisk nogle rammer, der minder om dem her, som hun har lært at lave i Nordafrika. Okay. Men det kan jo være, jeg har set det og fundet inspiration der. Ja. Jeg synes, vi skal gå over og kigge på dine malerier. Skal jeg prøve ikke træde på katten her? Der er du så gået over til nogle store lærreder og arbejder her i akryl. Ja. Ja. Hvordan har overgangen været fra det, du gik og lavede på skolen i Viborg, og du har lavet kalligrafi på papir, og så nu skulle du op i større formater? Jamen altså, de store formater har jo faldet mig meget naturligt, eftersom jeg også har arbejdet med graffiti og muralisme. Så det at skalere det op har jo egentlig faldet mig meget naturligt, kan man sige. Men det er jo meget detaljeret alligevel, altså i forhold til altså graffiti, hvor et bogstav kan være på flere meter, ikke? Ja, ja. Så her, det er jo stadigvæk sådan, altså virkelig præcisionsarbejde, ikke? Ja, det er det, og det tager utrolig lang tid, og man skal ligesom ind i et workflow, og det bliver meget hurtigt sådan en meditativ ting, hvor tiden bare flyver afsted, og man tænker egentlig ikke over, hvad man laver. Det bliver bare lidt ligesom en tankestrøm. Så lægger du først noget baggrundsfarve og mønster på, ja, før du begynder at arbejder jeg meget med at få lavet en baggrund, jeg selv synes, der er fed, og så dækker jeg den til med bogstaver bagefter, så man måske egentlig ikke engang kan se så meget af den. Hvordan er det at arbejde i akryl? Altså, du skal jo have de her præcise strøg for at få det rigtige udtryk, ikke? Altså, jeg tænker bare, det må være sådan lidt tungere i akryl, end når du arbejder med tusch eller vandfarver. Jamen altså selve baggrunden, dem laver jeg med akrylmaling. Når jeg så kommer til at skulle lave de finere bogstaver og de mindre bogstaver, jeg arbejder i mange lag, så går jeg over til at arbejde med blæk og nogle forskellige blæktyper, der kan nogle forskellige ting, og er mere flydende end akrylmalingen er. Ja, der er også på de her, du har indrammet. Ja, altså, det er udelukkende blæk, jeg har brugt på dem. Ja. Så der er også kommet lidt blækklatter på? Ja, det er der i hvert fald. Men det er jo så igen noget af det, jeg har fra graffitien, at det ikke behøver at være perfekt, fordi at mennesket er jo ligesom ikke perfekt. Selvom at jeg prøver at gøre det så perfekt som muligt, så prøver jeg også på ikke at gøre det så perfekt som muligt. Det er lidt et sjovt spil. Altså, her er vi sådan en helt anden stil, faktisk, ikke? Ja. Hvad er det, vi har her? Jamen, her har jeg jo været i gang med at eksperimentere, ikke bare med bogstaverne i sig selv, men også bogstaver i form af tekstur, det med at arbejde med dem i så mange lag. Og jeg har noget graffiti-skrift helt inde i baggrunden, som jo nærmest lidt forsvinder, og så har jeg kalligrafien ovenpå, som jeg simpelthen har brugt sådan nogle kageforme, man trykker flødeskum ud med, så har jeg brugt dem til at lave bogstaver med akrylmaling. Men her, der er det blevet mere abstrakt, det er sådan lidt svært at genkende. Ja, meget. Det bliver lidt en stor pærevælling, og det er det, jeg også synes, der er så sjovt ved det, eftersom at bogstaverne jo er lavet til at videregive informationer, men her forsvinder budskabet jo ligesom i sig selv. Og så er det sådan lidt helt grafisk, næsten sådan space-agtigt her imellem. Ja. Ja. Nu er, hvis man kan høre sådan lidt i baggrunden, så er det jo fordi, vi er jo midt i kulturugen. Ja. Og I har åbnet jeres atelier her, sådan så man kan komme ind fra gaden og se, hvad der er, I laver. Hvad siger publikum til dine billeder? Jamen, de er jo fascineret af det, og synes, det er flot, og det er jo... Vil de også gerne prøve at se, om der er noget, de kan læse? ja, men de fleste de står og prøver at lure, om der står et eller andet, og jeg har også oplevet flere, som der er mange, der ser det på mange forskellige måder, og måske ikke lige kan se, at det her, det er altså klassisk kalligrafi fra England, som det tager udgangspunkt i. Der er nogen, der tænker, at det er arabisk, eller det er kinesisk kalligrafi, og det er lidt sjovt, hvordan folk de ser på det forskelligt. Jeg har oplevet nogen, der har let efter religiøse budskaber i det, og det vil jeg så sige, det er der ikke det er noget ikke, af. Det går man forgæves af. Men hvis de kan finde det i det, så synes jeg da, det er fedt. Men det er vel også, altså dem, vi som kalder gotiske bogstaver i Danmark, ikke?
Altså, jo, ikke helt. Sådan, det her det, det er en lidt anden version, men okay. Det ligger meget tæt op af. Ja. Men så har du så her, sådan, må jeg tage det af? Ja, det må du gerne. Hva? Kommer der to, det var jeg så ikke lige, så kan du tage det. Men der, der er så både din karakteristiske kalligrafi, men så også sådan noget, der ligner. Ja, men det er jo, jeg prøver at udfordre mig selv hele tiden. Jeg vil gerne omkring så mange skrifttyper og måder at arbejde med skrift på som muligt. Så her har jeg været inde omkring noget, man kalder kobberplade, som der også er blevet brugt til i sin tid at lave trykte skilte, og man bruger det stadig, men ikke på samme måde. Nu er det mere det æstetiske i skrifttypen, men... Ja, for der står heller ikke noget her. På. Nej, det gør der nemlig ikke. Martin, du er jo nærmest blevet lokket med her til Bornholm, ikke? Ja, det kan man godt sige, Altså, hvor er det, du kommer fra? Jeg kommer fra Silkeborg, Jylland. Og selvfølgelig Viborg har jeg også boet en del år. Ja, og det var der, du så mødte Gaia? Ja, det var det nemlig. Og så blev I enige om at flytte til Bornholm? Ja. Havde du noget forhold til Bornholm inden? Overhovedet ikke. Jeg har været på Bornholm én gang sidste sommer og besøgte Gaia. Og det er sådan set den første gang, jeg har været på Bornholm nogensinde. Og så flyttede jeg over her i midten af januar, så jeg har boet her lidt over et halvt år. Hvordan har det været sådan at forlade Jylland og så flytte et sted hen, hvor du hverken har familie eller kendt nogen i forvejen? Jamen, det har jo selvfølgelig været hårdt at være så langt væk fra omgangskreds og familie og venner. Men det har også været rigtig, rigtig fedt at få de muligheder, som jeg har her, i og med, at vi har det her kæmpe, kæmpe store lokale at arbejde i og udfolde os kreativt i. Og ja, ikke mindst, at vi har hinanden at trække på, hvis vi har brug for at snakke om de ting, vi laver. Men der er jo et stort kunstnermiljø herovre, ja, men de fleste er jo noget ældre end I er også, ikke? Har I nået at ligesom at mingle lidt og komme ind i ja, det synes jeg, at vi har. Vi har været rundt til ret mange forskellige ferniseringer og udstillinger, og jeg synes, det har været rigtig spændende at se, hvad der optager folk herovre. I var også med i sådan en hurtigt arrangeret udstilling op i Rådstuen i Sandvig her i sidste uge. Så den er allerede slut igen. Ja, det var en kort udstilling. Men hvordan var det sådan at komme lidt ud af omgivelserne her? Jamen, det var spændende, synes jeg. Og det var et utroligt flot område deroppe. Og selve bygningen, vi fik lov at udstille i, har jo også en historie helt i sig selv. Så det synes jeg var rigtig spændende også at møde nogle lokale kunstnere. Det var rigtig spændende. Altså, det er jo meget i øjenfaldene, når man kommer her, at hvor forskellige I arbejder med jeres kunst. Ikke? Og Gaia laver de her vilde ting, og også den store skulptur, der hænger der i hjørnet, som er lavet i skum, og hendes store vilde malerier. Og du sidder måske og nørder lidt, kunne man godt sige. Ikke? Det kan man sagtens. Ting. Hvordan går det i hverdagen i spændt med hinanden? Sådan to kunstneriske modsætninger. Jamen, altså, jeg synes, det går rigtig godt i spænd. Vi kan sagtens trække rigtig meget på hinanden, fordi at vi har jo begge to en god forståelse for komposition og farver og sådan nogle ting. Og der kan vi hjælpe hinanden rigtig meget. Jeg har også selv tegnet utrolig meget klassisk tegning, så hvis der er noget anatomisk, vi har brug for at hjælpe hinanden med, så kan jeg også godt slå til der. Men regner du med, at det er den vej, du vil holde fast i? Og det er den med bogstaverne, kalligrafien, andre former for bogstaver? Eller kunne du pludselig finde på at gå figurativt igen? Ja, så jeg vil ikke udelukke det. Jeg synes, anatomisk tegning har også altid fascineret mig rigtig meget. Det er så ikke noget, jeg har gjort så meget i de sidste par år. Jeg har været meget optaget af bogstaverne. Nok også lidt, fordi jeg har fået den her nye tilgang til det, eftersom jeg er gået i gang med at arbejde med kalligrafi, som er en lidt renere form for bogstaver end graffitien er. Men jeg vil bestemt ikke udelukke, at jeg kunne finde på at gå tilbage til anatomi og figurativt. Men så vil jeg nok blande det. Ja.
Martin, jeg snakkede med Gaia om den her 3D-printer, ja. I har fået. Den arbejder du også med? Ja, det gør jeg. Kunne vi lige se, at vi godt, du kan ikke nå at forklare os de dybere hemmeligheder, hvordan den fungerer, men det kunne være sjovt lige at se, hvordan sådan en svend ser ud. Ja. Det var jo Gaias skulptur her. Ja, som er det første print, vi lavede på den. Det tog 52 timer, tror jeg. Hvor den står og printer? Ja, hvor den simpelthen har stået og printet i drændrift. Og man kan, hvis man ser sådan rigtig godt efter, kan man godt se, at det er næsten ligesom sådan en træ, at den har de der lag. Altså, så kører den ud med sådan noget materiale. Ja, nemlig. Altså, her har vi en rulle plastik, som den jo ligesom kører ind og trækker igennem sådan en motor herinde, hvor den så kører plastikken ned igennem det her rør og ud igennem en dyse, som der sidder hernede, der varmer plastikken op, så det ligesom bliver klemt ud som en form for tube. Og det kører den så ud herpå og arbejder det op i lag. Det er så også derfor, du kan se striberne i modellen. Og hvordan er den blevet til model for første færd? Jamen først så laver man jo 3D-filen på computeren, og så konverterer man den til det, vi kalder en STL-fil. Men det er basically bare en 3D-fil, som der er et format, som den kan finde ud af at arbejde med. Og så putter man den sådan set bare i printeren med sådan en lille USB-stik, og så sætter man den i gang, og den printer så den model, man har. Og så skal man sørge for at have nok af det grå, hvis den skal være helt grå, men det har jo fået en sjov effekt, at den så er blevet hvid der til sidst. Men det er jo så som sagt også vores allerførste print, vi har lavet, så vi har jo ikke vidst så meget om, hvad den har brugt. Men det vil sige, at først så kom lidt albu ud, og så den startede herop? Nej, den er jo startet. Den er jo faktisk startet. Jo, det er rigtigt nok. Den har vendt sådan her, da den printede. Nej, det er forkert. Utroligt. Den har vendt sådan her, og så den bygget det op. Ja. Og den har jo så mindet sig om den store skulptur, I har hængende derhenne. Ja, man kan jo godt sige, at det her har været en del af det projekt, Gaia også har arbejdet med i hendes oliemalerier med symbiose og mennesker. Ja. Og du bliver jo også sådan involveret i nogle af de der store projekter, som Gaia går. Ja, det gør jeg i hvert fald. Skulle vi lige slutte med at kigge på den her, eller? Ja, det er de projekter her, som der har plads til at lave nu, hvor I har rykket ind her i Østermarie. Ja, det er jo det. og det, altså, det er jo dit projekt, Gaia, men Martin har jo været meget involveret i det, ikke? Ja, det kan man godt sige. Altså, det er ham, der har lagt krop til det meste, men det var vigtigt for os, at det var sådan en symbiose også af køn. Altså sådan, så den er sådan lidt dobbeltkønnet, kan man sige. Altså, ja, de har begge to mandlige kønsorganer, men der er også ved at blive født en baby. Men der er også, den har også bryster og sådan, så det er sjovt, at den er lidt... Men hvordan har I lavet den? Det er lavet af gips. Sådan afstøbning af os begge to og sat sammen i sådan små bidder. Så for eksempel er der en arm der og en hånd der. Og så har man lavet det sådan i bidder, og så sat det sammen bagefter og klippet dem af og sådan ting. Jamen gips, siger du, men altså det, hvad er det, sådan noget gaze? Ja, sådan noget gipsgage, som man klipper ud i sådan nogle små firkanter, og så lægger det på. Men man skal passe meget på, fordi det gør rigtig ondt og river lidt i hårene, så man skal helst have så man får godt med vaseline på og lidt barberet ben. Ja. Men så for at få kroppen ud igen, så er der skum i? Eller hvad? Det er kun puttet i til sidst, fordi efter den er blevet sat sammen for at holde på formerne, så den ikke bliver stødt, eller give den lidt mere fylde, altså sådan, så den ikke pludselig kollapser. Ja, ellers så ville man kunne, sådan kunne presse den sammen. Ja, sådan for at afstive den lidt og gøre den lidt mere robust. Ja. Det har været utroligt spændende at møde jer to herude i Østermarie og høre jer fortælle om jeres kunst, og vi glæder os til at følge jer fremover. Tak. Tak fordi vi måtte komme, og held og lykke. Jamen, tak. Selv tak. Og tak til seerne, fordi I fulgte med her endnu et afsnit af Kunst på Øen. Og vi vender jo tilbage hver uge med nye afsnit af Kunst på Øen og nye spændende kunstnere og kunstværker. Hvis I ikke fik set det hele, så kan I gå ind på vores Facebook-side, som også hedder Kunst på Øen, eller I kan se dem alle sammen på YouTube. Tak for i aften.